Hej Anna. Halløjsa. Hvem har vi her? Det her, det er Lumea. Har I haft en god tur? Ja, helt fantastisk. Han er altid så dygtig. Anna, hvordan startede du egentlig med at ride? Og jeg har altid reddet faktisk. Min mor, hun red med mig ind i maven. Og senere så red jeg foran på sadlen, mens hun red som en baby. Og faktisk så blev vi også fragtet til og fra børnehave på hestevæg. Det lyder skønt. Hvor vil du rejse hen lige nu, hvis du kunne vælge et hvilket som helst sted i verden? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, det vil være Paris. Der har jeg sindssygt mange gode minder fra, og forhåbentlig får vi også rigtig mange i fremtiden. Og hvilken person, hvis du helt selv kunne vælge, ville du så elske at komme til at sidde ved siden af i flyet? Ja. Jeg tror måske, at det vil blive min far. Men så kan det godt være, at min kæreste han vil blive ked af det. Hvordan ser en typisk hverdag ud for dig? Min hverdag er rigtig meget alsidig. Nogle gange så har jeg møder fra morgenen af, og andre gange så har jeg hestene. Men nogle gange så starter jeg også bare med hestene, og så er det hest hele dagen. Det lyder som en aktiv hverdag. Hvad spiser du så til morgenmad? Det kommer også an på, om jeg skal være aktiv fra starten af. Hvis jeg har hestene fra starten af, så prøver jeg altid på at indtage nogle fibre. Hvad ville du lave, hvis du ikke var fuldtidsrytter? Det er også et rigtig godt spørgsmål. Jeg kan helt vildt godt lide ledelse, så jeg tror, det vil have noget med det at gøre. Hvad for en hest i den her stald er den sjoveste? Altså Lumea, som I lige så, han er jo ham, vi kalder for Labradoren. Men vi har også sådan en som ham herovre. Ham kalder vi Fedtmule, og han er også altid med på den værste. Vi tror jo på, at teknologi i ridesporten vinder indpas. Hvad tænker du om det? Jeg er kæmpe fortaler for, at teknologien bliver mere integreret i en hestehverdag. Generelt bruger vi både sensorer og også pulsmåling i forhold til vores træning af hestene. Så du bruger selv data i din hverdag? Ja, meget endda. Det kan både være optimering i forhold til, hvor meget træning vi ligger på hver volte eller andre detaljer. Men det er også rigtig meget i forhold til tracking af pulsen, og det er primært for at forebygge skader, men også for de små detaljer i træningen. Kan du beskrive dig selv med en emoji? Jeg vil ønske, at der var en emoji, der beskrev os godt nok, men hvis vi kommer noget af det, som skulle være nærmest, så skulle det være YOLO. Har du nogensinde reddet andet end dressur? Ja, jeg har både reddet military og springning. Det var ligesom der, det hele begyndte, og så senere valgte jeg at fokusere på dressuren. Det er vi i hvert fald glade for, at du gjorde. Det er godt at kigge på. Det var alle de 13 spørgsmål, vi havde til dig, Anna. Ja. Det er jo dig selv, der har valgt, at vi skulle stille dig 13 spørgsmål. Hvad betyder tallet 13 for dig? Jamen, jeg har altid været helt vildt glad for tallet 3, og det kommer fra eventyrene af. Men efter jeg boede knap 2 år i Sverige hos Jan Brink, der stod Pippi her i boks nummer 13, og derfor har det været vores lykketal lige siden. En fin historie. Tak for tiden, Anna, og for at besvare vores 13 spørgsmål. Det var så let, så vil jeg gå tilbage til Labradoren. Ja, god idé.